Det er Maria. Ja, goddag, det er Rudolf Balling fra Esvang Kulturhus. Goddag. Ved du hvad, Maria, jeg sidder her og roder med nogle budgetter. Ja. Jeg er bange for, at jeg kommer til at sende jer en ekstra regning for den her julefrokost, I holdt i november. På hvad? På 1992 kroner. Hvorfor det? Ja, vi skulle egentlig have sendt en regning til jer dengang. Vi så igennem fingrene med den måde, I efterlod lokalerne på. Jamen, Vi kunne se, at der har været en kat rundt ind i køkkenet, og der var bule i et billede, og der var opkast diverse steder, specielt på badeværelset. Okay. Det lød så virkelig ud, som om der har været holdt en vild fest. Jamen, det er da godt nok ked af. Det billede, der var bule i, det var altså et, der var ret værdifuldt. Okay. Det skal vi have erstattet også. Det kan jeg slet ikke forstå. Det synes jeg bare overhovedet ikke, der er sket noget med noget som helst billede, for dem var vi bare så forsigtige med. Overhovedet ikke kom i nærheden af. Lille ven, nu skal du ikke løbe fra dit ansvar. Det gør jeg heller ikke. Billedet, det skal være 5.000 for. Okay. Og så plus de 1992 for ekstra regninger, for at vi kan få tingene til at hænge sammen. Ja, jamen altså, det kan jeg ikke. Jeg sender en regning afsted til dig personligt i dag. Ja. Og så forventer jeg at få pengene, inden der er gået 4 dage. Vi har ligesom påskeferie nu. Jamen, så må du næsten lægge ud. Jeg kan sgu ikke lægge 7.000 kroner ud. 6.992. Ej, men det... Altså, så skulle vi jo næsten have haft noget at vide noget før. 7.000 kroner, det skulle da mange penge lige at slippe. Nu er det altså ikke mig, der har holdt vild fest og lavet herværk. Nej, men altså, det kan jeg så heller ikke forstå, at der er nogen, der har gjort, men det må det jo være. Hvis ikke jeg har de penge inden der 4 dage, så ligger der en politianmeldelse på dig personligt. På mig personligt? Jeps. Jeg har ikke haft noget med det der at gøre. Nå nu, lige pludselig så... Jamen, jeg har ikke været kontaktperson, jeg har aldrig skrevet mig op til det. Du står her som den primære kontaktperson. Men det er også dig, der har skrevet under på papirerne jo. Det er det bare ikke. Det kan jeg se, det er. Det har jeg ikke skrevet under på. Der er din underskrift på, så hæfter du personligt. Det har du skrevet under på. Kan jeg få et telefonnummer fra dig? Ja, selvfølgelig. Jeg kan lige fortælle dig, at min kollega, han har talt med Kit Christensen. Ja, det er hende, der har stået for det. Og hun siger, at det ikke er hende, der stod for det, at det var dig, der stod for det. Det er det bare ikke. Er det ikke noget med, at unge mennesker måske burde have en lille bit smule mere ansvarsfølelse? Jamen, det altså, vi var mange derude. Hvordan tror du, det kommer til at gå derude i livet, hvis ikke du har en lille bit smule ansvarsfølelse, søde Maria? Det er ingen ansvarsfølelse. Jamen, kære ven. Du skal ikke snakke ned til mig heller. Overhovedet. Altså, det, du kan sige det på en pæn måde, så jeg gider ikke høre, du snakker ned til mig. Vi var mange til at lege det der forsamlingshus, og jeg har ikke stået til personligt ansvar for det der. Nej, men der føler jeg altså en lille bit smule ansvar med. Det er vi da udmærket godt klar over alle sammen. Ja. Men vi har leget det som en klasse, og det er ikke mig, der har taget ansvaret for det. Det er dit navn, der står på kontrakten. Jamen, det er ikke mig, der har skrevet noget, jeg skal nok snakke med Kit. Jeg har også talt med Mette. Ja. Mette Wirtz. Mm. Og hun sagde også, at det var dig, jeg skulle ringe til, fordi... Det er Mette og Kit og Mike, der har rottet sig sammen om, at jeg skulle ringe til dig. Fordi mit navn er Palle Bo. Det er løgn. Gem nu, kan der hælde dig i hyggen. Ej, hvor er jeg strid. Ved du hvad, jeg kan faktisk ikke helt gennemskue, om du griner eller græder. Jeg gør begge dele. Nå, kæft, jeg blev sur, mand. Det var da helt vildt. Ej, nej, Mike, du får en test. Ej, hvordan kan de finde på så meget lige nu? Jeg har gået og snakket om, jeg ville gøre det ved Mette. Fordi hun garanteret hoppede på den, og det ville jeg i hvert fald ikke gøre.